Sådan! Hallo, det her måtte vi vise, hvem der er det bedste, og hvor vi gør til. Det er toppen. Nu skal det kraftedeme være, mand! Er vi der? 1, 2, 3! Hvem er de der, mand, i dag? Det var dem fra Mosse, hey, hey, hey! Vi er nu, så er det nu!